Halløj, og velkommen til den her vlog. Gustav er her. Hej. I dag der skal mig og Gustav simpelthen ud på et kæmpe adventure. Det bliver det sygeste eventyr. Mig og Gustav, vi skal til København. Albert og Gustav, hvordan kommer jeg til København? Jeg har vores cykel. Tag det nu roligt, det er en joke. Mig og Gustav, vi var simpelthen nødt til at tage cyklen, fordi vi skulle ned og hente bilnøgler. Vi har fået hentet bilnøgler, så nu skal vi bare skynde os til København. Vi har fucking kun 3,5 timer, dyrt. Ja. Vi skal afsted nu. Vi skal skynde os, vi gør det. Og nu tænker jeg, hvad skal I lave i København i dag? Ja, Albert, hvad skal vi? Faxe Kondi har simpelthen ringet, og de har spurgt, hey Albert, vil du lige have 20 rammer Faxe Kondi? Hej Faxe Kondi, det vil jeg gerne. Får jeg en? Ja, ja, du får bare en. Go, go, Rangers! Kom nu, Albert! Er du klar? En times motion hver dag. Dyt mobilen, eller... Dyrlund mobilen. Ah, det er min forældres, men når jeg kører den, så er det dyt mobilen. Bær. Må jeg låne dine solbriller? Hej, Gugu. Jeg skal afsted og hente alle de der rammer Faxe Kondi. Hallo, du tager lige nogen med til mig, ikke? Ja, ja. Så er vi godt nok i bilen, mand. Vi er på vej til København. Vi har sindssygt travlt, men vi når det. Er det rigtigt, Gusse? Det gør det i hvert fald. Gustav, vi er jo faktisk lidt nogle røvhuller. Ja, altså det kommer også an på, hvordan du tager det. Vores gode ven, Rasmus /BS, han blev simpelthen student i dag. Og vi skulle simpelthen have været med til det her studenterting og fik huden på og ulalalala. Men så ringede Faxe Kondi. Altså, jeg skulle også lige sige, det skulle ikke hver dag, at Faxe Kondi ringer. Sorry, BS. Men vi skal alligevel til BS's studentergilde senere. Så er den købt. Så er der sandwich. Hold kæft, jeg glæder mig til alt det der faktisk, Albert. Det bliver godt. Sommerferie! Hvorfor fuck siger du sommerferie? Fordi jeg har sommerferie, Albert. Jeg har lige været op til den sidste eksamen i dag. Men hallo, vi skal jo ikke fejre kun dig, Gustav. Vi skal fejre Bea senere. Det er rigtigt. Men det sendte sig ikke. Var hun lækker? Ej, det sagde jeg ikke. Men jo, det var hun. Beyoncé. Fuck, det er også bare godt vejr i dag. Vi elsker det. Men Gustav, nu skal du lægge kameraet. Vi har travlt. Vi skal nå det. Så kører vi en meget lille... Hvor er vi henne? På film. Hvad siger Jan? Hvorfor kan jeg holde hende, Jan? Nu er vi simpelthen kommet hen, hvor at vi skal hente alle Faxe Kondi-rammerne nu. Det bliver fucking nice. Er der Magnum? Yes. Men hallo, prøv lige at høre her. Hvor er vores Faxe Kondi-rammer? Vi skal op og hente... Okay. Hvor de er derovre? Magnum. Så er der sat. Så er der Faxe, du. Altså, drenge, har I fået jeres Faxe Kondi'er? Woo! Ha' det godt. Tak for alle Kondi'er, Lærke. Tusind tak for det. Tak for det. Ja. Og vi ses. Det er fucking god, mand. Bukser er fucking ved at falde ned. Hold nu kæft, mand. Nu er det taget med at slæve. Det er sgu da godt, du lige får slævet lidt. En times motion hver dag. Bare derfor, du vil have mig med, eller hvad? Bare fucking til at slæve, mand. Kom nu for fanden. Fuck, det er luksus, jeg koster med. Altså, han slæver bare for en. Fy du, mand. Nu går du altså ind og hjælper ham. Jeg mener seriøst, du. Forventninger til bad. Det er derovre i bilen for dig. Det er fordi, jeg lige skulle filme lidt til videoen. Albert er fucking doven. Hvad filmer du mig, kom så? Se, jeg kan jeg også. Slap nu af, kom. Er ikke så sur. Hvad så, skal I have noget Faxe Kondi, eller hvad? Det vil vi da godt. Ej, I må faktisk godt få. Det er en stor dag, der vi fejrer. Hvad fejrer I? Du er muligvis så gravid. Du er gravid? Ja. Du er i Faxe Kondi her. Åh, så der er. Tusind tak. Var det godt. I må have en god sommer. I lige måde. Ha' det godt. Hej. Og tillykke igen. Til Gustav, så kan man glæde nogle andre, da man sød og deler ud af sin sodavand. Nogle gange er man nødt til at tænke, man skal være sød og dele ud til andre. Living is giving. Fuck, mand. Jeg skal nok tætte mig op. Så, Albert, så skulle vi være færdig. Fuck, jeg sidder også nu. Gustav, det jeg glemt at sige til dig, det her. Der var en grund til, at vi fik lov til at låne bilen i dag. Hvad var det? Jeg kørte min far på arbejde tidligere, så nu skal vi også hente ham. Nej, dude, kan vi nå det? Og der skulle da ikke plads til min far. Ham bag. Så ved du hvad? Han må sidde beskyttet af dig. Nej, det kommer ikke til at ske. Jo. Ej. Ej, det er vi nødt til. Så Albert, er du klar? Gustav! For det er min yndlings sodavand, og du ved, den går langt ud over din forstand. Fuck, han var fresh, ham der. Jeg nyder det kolde skål. Hej, det er så godt vejr. Det er så fucking varmt. Vi skal hente min far om 20 minutter, så vi går lige i Fredensborg og hygger. Hej. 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 Og ved I hvad? Lige derovre, der har dronningen sit sommerhus. Du. Fuck, BS ringer. Hvad så, BS? Fuck, sker der? Jeg stod herude med studenterhue, det hele, og sagde der engang. Hvad? Jeg sagde, I skulle være der. Du. Prøv lige forstå en ting her. Faxe Kondi ringede, og... Jeg vil skide på Faxe Kondi, mand. Du. Det er sgu ikke hver dag, man får 20 rammer Faxe Kondi. Nej, det er nemlig ikke hver dag, BS. Det er ikke hver dag, man bliver student. Jamen, vi kommer til din fest senere, BS. Skal have en ordentlig gave med. Ja, Vi tager en hoppebog med. Bare så træt af, jeg tror. Så må vi skulle lige købe en gave til ham. Det er vi nødt til, mand. Hvad skal vi købe? Vi køber en hoppeborg. Gustav, så står vi ved en telefonboks. Så er der bare gratis bøger herinde. Giv BS en bog, eller hvad? Kærlighed
og krig. Han skal have en ordentlig gave. Herinde er der alt muligt fuck, vi kan købe. Welcome to... Skal vi give ham skumfiduser? Mini marshmallows. Hvad tænker du, Gustav? Hvad med den der? Jamen, det er en blå hue. Vi skal have en rød hue. Kan vi få en rød hue på? Ja. Tak for det. Ha' en god dag. Tada! Tada! Gustav, jeg bliver så glad. Han kan ikke blive sur, og vi glemte ham nu. Ej, det tror jeg heller ikke. Henten er pakket ind. Prøv at høre, han bliver så glad. Det er jo rigtig lækkert. Jamen han ringede lige til os, så var han sur over, at vi ikke kom til hans... Da han fik hatten. Så har I bare givet mig en god gave. Og så var vi sådan... Vi købte simpelthen også lige 2 trøjer, så bliver han glad. Nu skal vi over hen, min far. Det der med at sidde, han skal sidde på skud med mig, ikke også? Det kan du godt glemme. Albert, kan du huske, jeg sagde, at dronningens sommerhus var her? Ja. Lige derop. Hvad er det for noget musik, Albert? Det er svensk, mand! Hey! Hey! Så kommer vi og henter dig, far. Har du rammer med det hele? Kan der være så mange rammer? Vi må da lige... Kan vi være der? Hvad sker der? Ingen plads, så kan vi jo... Kæft, det er da skide godt med alle de praktikonte der. Du har fået mange. Du har også fået lidt øl til far, mand. Så kører vi, at du kører, eller hvad, far? Ja, det kører du. Ja. BS, han bliver student i år. Er det rigtigt? Så vi skal til studenterfest. I dag? Ja. Tillykke. Skal vi høre noget jazz, eller hvad? Skal vi høre noget jazz? Stil og roligt noget. Og min far, han elsker jazz. Lidt funk. Lidt blandet sammen. Okay, det er gospel, det der. Oh, happy day. Wow. Sammen med min praktikant. Vi har faktisk haft et gospelkor i kælderen. Min far engang har haft et gospelkor med 20 mennesker. Hvis I kender nogen, der har været med i min fars gospelkor, så skriv det ned i kommentaren. Og det er det, jeg vil også lave mit eget gospelkor, så hvis der er nogen, der er friske. Albert, der skal være dansepiger. Jeg har tænkt mig at lave en sang, som kommer på Albert YouTube. Den hedder Crap Dab. 1, 2, 3. Nu kommer gitaren. Albert, vi skal have mund i mundkande. Er du klar? Crap dab! Yeehaw! Yeehaw! Hi, Cookie! Skal vi lige tage nogle dåser? Sådan der! Ja, halløj! Hvad, Bær? Vi har fået hentet Faxe Kondi, mand! Jeg henter en til dig, Bær! Ja! Vi kender en til Bær! Du så laver vi en sang til dig næste gang! Det gør vi da! Mor, hun bærer os! Faxe Kondi! Hvad? Over til Bærsum! Bella! Bella! Hvad, Bella? Er det godt, hva' Bær? Hver gang man prøver at få lidt ro, så kommer dig og mor og far. Så, Gustav! Nu er vi simpelthen kommet til havnen. Kæft, hvor ser det godt ud. Hvorfor er vi på havnen, Albert? BS er lige hernede sammen med de andre rødder. De er nede og bade. Oh. Jeg har i hvert fald taget badebukser på. Det har du ikke, Gustav? Jo. Nej, du har ikke. Hej gutter! Hvad så drengene, mand? Halløj så! Og så har vi simpelthen studenten! Hvor hun, B.S.? Den ligger derhjemme. Du skal sgu da have hunden på hele dagen, skal han ikke det? Det kan også være mand. B.S., er der gang inden, hva'? Jamen, der er ingen kommer stadig for sent. Har du købt gave til B.S.? Ja, vi har købt gave, det kan det koste. Du får den, når vi kommer hjem. Det håber jeg. Nu skal vi lige bade, skal vi ikke? Jo, vi skal bade nu. Har med at ske. Hallo, Victor! Ja? Kan du lige over og skubbe B.S. i? Nej. Hvad så, B.S.? Fik du gode karakterer? 10. Du fik 10, hva'? Du er en lille... Men hallo. Så er der kæmpe fest scener. Der er mad. Der er det hele. Der er lidt pølser. Der er nede egentlig, der er ingen. Er det koldt? Det er fucking koldt. Nej, for satan da! Kom nu, B.S. Ej, B.S. pas nu på kameraet, mand. Gutter, så skubber I B.S. i, gutter! Alle er glade. Men hallo, B.S., du er ikke sur på os mere, vel? Alle det her var her for at se mig. I var der, eller hvad? Ja. Med 10 i hugen. Hvad fuck er det der, Albert? Vi går på vej hjem nu, og det er pissevarmt. Men B.S., jeg har helt glemt at sige tillykke. Tak for det. Og B.S. konfirmation er en stor dag. Hvad fuck snakker du om, mand? Det er student. Nå. Skal jeg have mad? Vi skal hjem og have mad. Så er vi simpelthen kommet hjem til det store gilde. Så vi har givet B.S. Du har givet den der kæmpe flaske der. Yes. Gustav. Altså. Det kan jeg ikke hamle op i vores, mand. Den er kæmpe. B.S., så har vi sgu... Du vil have en god, stor gave. Ja. Det var det, vi aftalte. Skal du ikke være med, mand? Det er B.S.' far, det er ham, vi snakker om. Jo, selvfølgelig. Grøntsagssangen, eller hvad? Ja. B.S., er du klar til gæren? Værsgo! Den er sgu da ikke særlig stor i forhold til den der. Der er jo en studenterhue på, men til gengæld er den lille. Ej, vi kan jo ikke købe den samme som Bastian. Lille ekstra gave, B.S. Det er underbukser. Så er det 2 trøjer, så bliver B.S. glad. Det er fint nok. Det er mange penge, altså. Hvorfor skal du komme med sådan nogle store gaver, mand? Han beder om store gaver. Og så kører de Ulla der. Det er sejr, Oscar. Victor, hvad er det, du står og laver, mand? Hvad står du og laver? Hvad er det, du laver? Jeg kan ikke styre det. Står du bare og drikker øl, mand? Ja. B.S. er student. Hold nu kæft. Kæft, hvor ser det godt ud, mand. Så fik B.S. hugen på, og det er det, der er vigtigt. Man skal have sin hue på. Den er nemlig rigtig. B.S., må jeg prøve den, eller hvad? Ja.
Nej. Så nu er jeg også lige student der. Det er pis godt. Men du er ikke rigtig student. Du er ikke rigtig student. Nej. Så... Ej, hvor ser du flot ud. For satan da. Det vil jeg mig. Kan du ikke lide den? Den smiler. Okay, boys. Jeg har øl her. Øl. De her to drenge, det er simpelthen dem, der drikker allermest øl i hele verden. Aldrig blive ligesom dem. Øl. Jeg har en rod. En rigtig guldrød. Her i lejren. Hvis din far har lavet grøntsagssangen. Jeg kender ham ikke. 3, 2, 1. En rod. En rigtig guldrød. Her i lejren. En rod. Ja, jeg tror det er fint nu. Cool. Og det der er min bror. Det er Jakob, mand, og du drikker øl. Men du skal passe på, Jakob. Ikke alle de øl. Masser af øl. Hvad er ølstafet? Albert, du står derovre. Du løber over til din øl. Bunder den. Løber tilbage. Bias, er du klar til, at vi løber for dig? Kom så. Løb! Åh, ja, den der, ja. Hvad sker der, mand? Fuck, hvor er du dårlig, Albert. Du skal ikke bare stå og flyve. Så kommer du med vin der, hva'? Jo. Wow. Så er der mad. Åh, hvad er det her? Ja, det er super tørt, det der. Og skal kniv. En tætteste venner skal bide i skyggen på... Halle, så skal mig og Gustav bide i den, ikke? Ej, det er her, der skal bide. Skal mig og Gustav, ikke? Nej. Vi har givet en god gave. Okay, så får I lov. Altså... Jeg vil prøve en gave. Jeg har ikke set dig i et år. Så drenge! Nej, jeg er dårlig. Altså, Albert, hvad synes du? Er det din nye bil? Jeg skal have Distrik til dig. Nice. Tak for det, Hansen. Nej, men du, det kommer ikke ud endnu, men det... Den er for sindssyg, mand. Den er næsten federe end Maliks biler. Tak for det, bror. Det er for sindssyg, mand. Så er der kage nu. Der er kage nu. Okay.